Pepsi Power Bar. Nå, ja, vi prøvede så lige at optage en anden. Ja. Problemet var bare, vi ikke så ned til. Der er kill. Ja. Nej. Fuck, vi har intet emne at snakke om. Jo, jeg er død. Okay. Fuck, du er dårlig, fede pikslækker. Altså frisk nu? Nej. Nu har vi en emne at snakke om. Hvor meget du pikslækker. Nej. Jo. Nej. Jamen, du sagde, du lige var død. Ja, jeg fik flest drab, mand. Fuck dig. Når jeg mod dig er yes, så er det sjovest. Og jeg skal lige nok komme her stamkonen. Er dig den anden stamkonen? Nej, fuck det tæt på nakket det der. Der er kun ham der stamkoden og så en eller anden mere. Koden. We like that shit. Lol. One vs one. Han er Han midt. Eller knipper ham nu. Han er midt. Kom ikke til at knippe mig. I'm going to bed. Nå, ja. Det var lidt fucking godt, at vi havde fraklipset det hele, mand. Så får vi det bare helt op som på den måde. Glemmer at optage lyd. Det er fandme godt gjort. Men det er fordi, jeg ikke bruger Bandicam. Det er bare så god stil. Bandicam, det er sådan noget værre lort. Jeg siger det pænt. Hvorfor bruger du så lortet? Der var et eller andet free videos software, som jeg brugte en gang. Hvor den kan gøre det i uendelig tid, og så er der ingen reklamer. Jeg kan bare ikke huske, hvad fanden det hed. Men i måneds skyld, de kan ikke engang se vores score. Og så må vi fortælle, der står 3-3 til os begge. Der står snart. Hvad er de henne? Der er en bøsse der. Fuck. Så døde du af bøssen. Hold nu kæft, altså. Hvorfor fordi en gang kys? Ej, ham der slår dig der. Det er ham der bagfra. Negative. Hvad så? Banana phone. Det er meget lavt, men fuck it. Banana phone. Banana phone. Jeg elsker den sang. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg har lært at kende på den der server. That 1 meter knife. Er det der? Ja, det er vist. Nej, det er Bishop. Let me fuck him. Kom nu. Vi indspærrer ham. One vs one. Hvorfor er det en ved en? Vi er sgu da mange mod en. Altså. Fortel knife, den skal jeg også have. Hvad for en? Foldekniv? Ja. Fortel. Knife. Jeg tror bare du skal hedde, jeg ved sgu ikke, jeg kan ikke engang huske, hvad man skal skrive for at få den. Jeg kan bare godt lide at få karambit. Det er ikke foldekniv, du skal skrive, vel? Og der fløj der. Men en abekat. Du skal ikke knife mig. Men der er også en bag der, bare lige for at sige det. Der er en bag der. Eller bare han var bag der. Hvad? Satan, din fede horunge. Skal du knip? Nej, skal du knække, eller hvad fanden vil du have? Wow. Og fordi jeg er vant til at sige til piger, skal du knip, eller du får smæk? Ej, det er ikke gammelt til. Jeg er sgu kun 13. Fuck that shit. Kom af min bro. Du er lige blevet 14, er du ikke? Nej, Nå ja. Jeg havde fødselsdag i dag. Det var første dag lige nu, faktisk. Ej, det er først klokken 9 her i dag. Eller sådan rigtigt, det var der jeg lige blev født. Jeg tror det var 17 minutter over 9. Så havde min bror det, tvillingebror det,
sådan lidt, der er 2 stamkunder, eller sådan, ja, piges. Nå. Ja, undskyld, vi bare snakker sådan lidt forbi jer, men problemet er simpelthen, at vi har intet emne. Nå ja, hvad vil I have os til at lægge ud i fremtiden? Altså, er gratis at spille? Nej, altså vi siger bare i CSGO. Hvad vil jeg se at lægge ud? Competitive, casual, demolition. Jeg tror mindst. Alt det der, knife, MVP, et eller andet. Bare skriv det in the comments right below. Men ja. Leave a comment and a like. Hvor fanden er han henne? Han er nede i et hemmeligt rum. Nå. Ved du overhovedet, hvor det er henne? Ja, det er... Det over det der hjørne, tror jeg. Der var det andet hjørne. Fuck that. Nej, det var det ikke der. Ved du hvad, jeg vil gerne bruge? Jeg vil lige bruge en godt knife. Så jeg kopierer lige det der shit. Tager vi en godt? Ja, jeg tager sgu en godt. Jeg elsker bare den måde, man tager den op på. Det er bare sådan... Knipper lige ham der, og knipper lige ham der, og... Knipper også lige den sidste her. Og knipper også lige... ham der. Fuck. Bishop, han er bare den eneste der... Fuck, jeg var egentlig glad for, at jeg mødte dig igennem Christian, mand. Ja, vi var faktisk gode venner på 3 dage. Ja, vi har bare siddet og gamet allerede 24 timer, hvis ikke mere, altså. Ja, nemlig på 3 dage. Eller faktisk. Ud af cirka 48 timer, der har vi gamet 24 cirka. Ja. Ja. Så vi har faktisk ikke været venner i ret lang tid. Nej, men vi har spillet så er det faktisk lidt weird, at vi sidder og laver YouTube sammen allerede. Jamen, det er lige meget. Fuldstændig lige meget. ligegyldigt. Fuldstændig ligegyldigt. Glam da. Forstår du, hvad jeg mener? Okay. Wannabe. Lol. Nej, nu er du bare en wannabe. Nej! Kan du knæde af med dig? Nej! Stod jeg. Og jeg skal lige 3 minutter. Det vil sige, når den er rundt, den er over, så laver vi det, der kalder en... så laver vi det, at vi laver en halvleg, som vi kalder det. Så laver vi simpelthen cut it off, Ellie. De seneste 2 uger, ikke? Nej, i alt, der er spillet CSGO i 23 timer nu. Ja. I alt så har nok spillet det i 0 timer, ej. 0 timer. 0 timer lige frem. Med 300 og... Nå, men når den er rundt, den er lige forbi, så tror jeg, vi laver anden hit. Eller anden halvleg. Ej. Jo. Fodboldfreak, mand. Jeg er ikke fodboldfreak. Det hedder episode. Så laver vi... Altså, nej. Det er ikke episode, det er samme episode. Eller samme klip. Klipper det sammen. Nå. Er du dum, eller hvad er du, mand? Ej, jeg skal prøve at besøge med ham. Ej, skal vi... Ej. Jeg er nervøs lige nu, altså det er helt utroligt. Jeg har lyst til at skide mig selv i bukserne. Der døde du. Ja, jeg har lyst til at skide om. Nå, men ja, vi laver... vi laver anden... Han fik mange ham der. Vi laver anden episode, som man kalder det, åbenbart. Lad os ses. Så er vi her så igen. Ja, vi er et sekund efter. Ja. Og nu skal jeg lige knive ham der. Fuck ham. Dejligt. Jeg har spermo. Fuck. Lol, og killstil, mand. Ja, undskyld, hvis vi lyder som nogle nasty børn. Men jeg er lige kommet i pubertet, når jeg er rimelig nasty. Nasty. I'm nasty. Min stemme har gået overgang. Min stemme er jo... Hold kæft. Mit hår sidder også af lort lige nu. Lol. Og jeg går faktisk helt forkert, så jeg går i Danmark tøj, selvom Danmark ikke kom med til VM. Ej, det er lige meget. Fuldstændig ligegyldigt. Og så går jeg i joggingbukser. Det er bare det forkerte tøj. Og så er jeg faktisk også meget generet, fordi jeg har noget autisme. Så det passer, den sang passer faktisk. Men så det der pigenavn, der er Mona, nej. Ej. For helvede, Nikolaj. Det er ikke mig, altså.
Altså, jeg kan godt til selve navnet, men jeg kender ingen, der hedder Mona. Jo, min gamle dagpleje. Altså, en jeg blev passet op ved. Hvis jeg så ikke får tage dagplejesprog. Han har 2 liv! Okay. Nå, okay, han får refresh. Nå, Nej, men vi skulle Nå. spille AV bagefter. ja, I know. Nå, men så må jeg heller lige... Vi skal vinde der, vi skal vinde der, så jeg knipper. Først i dig. Ja, du knipper så ikke lige dig. Ej. Ja, undskyld, vi ikke siger ret meget, sådan som jeg har sagt mange gange nu. I vores forskellige optagelser. Men det er fordi, jeg er rimelig træt. Vi optager det her klokken 1 om natten cirka. Ja, faktisk. 4 minutter. Og så ja, den er 00:56. Er du træt? Nej. Hvorfor ser du så, der var lidt... Fordi- Ej, okay. En lille smule Fordi træt. jeg har fået min sovemedicin. Har du? Ej, jeg har ikke taget den endnu. Bare sæt det helt roligt. Hvis jeg havde taget den, så jeg sover nu. Nå, men vi ses, mine kære venner. Ham der er smærkelig. Nå, vi ses. Måske. Ja. Vi ses, hvis I gider se med. Hej. Hej då.